under stranden er så kraftig, at det på det stærkeste frarådes at bade. Extremely dangerous. Men vi vil lige sende en. Jeg vil sige til de gamle derhjemme. Og så får I lige en 360 graders eftersyn, som Lars Løkke gjorde med folkeskolen. Det var det, der gav 31, når man lagde 15 og 16 sammen, eller var det 33?